Ja, det er jo. Vi skal op og fat i snoren, så på den anden side. Prøv at trække lidt. Tag fat i snoren. Ja, jeg står ikke. Så vi står her lige foran... Længere nu, eller hvad? Det tror jeg vil være fint til dig. Skal jeg lige sætte kryds på? Sæt lige kryds på den her. Sådan der. Så er den. God fornøjelse. Mange tak. Men I skal bare komme ned i informationsboden. Jeg siger, I kommer. Okay du, det er godt. Hej. 3x. Hvor vormen kan være der også. Så mig, eller hvad? Ja, det må nok. Mål. Og det er sådan en festdag for afdelingerne, ikke? Og, man holder fri på afdelingen, fordi man er til Sankt Hans løb. Man gør noget andet. Og også det, at de løber de der distancer, ikke? Altså det gør en forskel for dem, ikke? At de kan noget. Og det er rigtig dejligt. Jeg er overlæge herovre på afdeling L, og det er en sand fryd at løbe sammen med alle de herlige mennesker, vi kender her. Det er jo 16. gang, vi holder Sankt Hans løbene, og der er næsten 2.000 tilmeldte. Der er kommet folk fra Viborg, Aarhus, Holbæk og Odense, og der er folk, der skal løbe 2 km, 5 km og 10 km. Kom ind, ja! Vi kan gøre det samtidig. Du kan tage gongongen, så siger vi klar start nu, og så gør vi det på en gang. Heja Ole, heja Daniel, hey! Hele vores formål med at lave det her er jo at få mere bevægelse, idræt i psykiatrien. Ja. Så det er jo ikke kun den her dag, det handler om. Det handler jo om, at alle de her mennesker, de træner i løbet af året til at komme her og løbe. Det vil sige, at det automatisk sætter noget i gang rundt omkring på afdelingerne. Ja. Plus at man løber sammen med personalet, man får et andet forhold til hinanden. Ja. Det er jo anderledes at løbe sammen med overlægen, i stedet for at sidde på en stol, og overlægen står og snakker. Nu her kan de løbe om kap, ikke? Så venter medaljerne. Hej. Og her kommer en firehjulstrækker. Indenom. Det er godt løbet. Hej, tak. Tillykke. Tak, tak. Hej løbet. Ja, så kan I se det. Tillykke. Var det en god tur? Ja, det var en dejlig tur. Det var godt. Det er skønt. Så venter medaljen. Vi venter på medaljen. Ja, det er stilfuldt, det er så flot. Skål, Lars. Tillykke. Tillykke. Jeg sætter tillykke. Der er altid stor afstand mellem patienter og plejer og personale, og det ryster os alle sammen, og vi kender hinanden på en helt anden måde på mandag. Så det er rigtig dejligt. Så hurra for Sankt Hans løb. Og så skal vi til 10 kilometerne, som nummer 3, det er Grete Bensen.
mirakler. Det var flot. Så skal I alle sammen have rigtig mange tak for i dag. Jeg synes, det har været en fantastisk dag. Vi ses igen i sensommeren 2010. Vi er den sidste på Skansen. Ja, okay. Så sådan er det. Du regner med altid efter, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Jeg er 16 år nu på arbejde, så der er 16 år nu i hvert fald. Kan du køre? Ja. Hej. Hej.